if we move to Canada and buy some things we don't need. Starter route til Billund Airport. I dag er det onsdag, det vil sige, at i dag der kommer min far, så lige nu, også derfor jeg ligner et svedigt æg. Jeg er i gang med at gøre rent, jeg har lige støvsuget, og jeg har købt en lille gave til ham, en lille Canada hat. Og jeg har fulgt ham sådan på sådan en app, jeg kan lige indsætte et billede her. Og vi er også lige over i supermarkedet og købe noget Pepsi Max til ham og en øl. Så alt er klar, fordi han har nok ikke lyst til at spise noget, fordi man får sådan sygt meget mad på det fly der. Så det er egentlig planen, så nu vil jeg støvsuge det sidste. Så sådan ser det ud lige nu. Vasketøj, der skal sættes over. Her skal min far sove. Min seng. Jeg har lige rykket den sådan lidt tættere på herover. Så ja. Yeah. Det er planen nu, så nu skal jeg støvsuge. Så jeg har lavet det her lille søde skilt til ham, og han får sin hat. Og så skal vi lige i Dollar Store hurtigt og købe et flag. Eller to. Så vi skal smutte nu, fordi han lander videre lige om 20 minutter. Okay. Irene, hun parkerer lige bilen, og jeg løber ind, fordi han er allerede ved at få sin kuffert nu. Hello! Er du far? Nice beer in the middle of the night. I dag er det torsdag, og min far, han er her jo nu. Så vi skal på vores første tur til Vancouver. Vi skal på sådan en hop-on and hop-off bus, så jeg skal lige have min taske med. Og så er det egentlig meningen, at vi skal afsted. Men Lisa, hun skal med os, hvilket er lidt hyggeligt, så det glæder jeg mig til. Og hun kommer lige her om lidt, så nu vil jeg smutte ned. Og så starter vloggen vel egentlig bare her. Ja. Til hvad? Til vi skulle tage tøj på og gå ud, eller sko på hedder det. The question is Vancouver, Canada? I don't know. Only one way to find out. Yes, let's go. Everyone. Yeah. Canada Place is part of the Vancouver Convention Center to the west. The convention center is thank you.
That is so funny. Yeah. Was it a time slot or was it a specific time we had? We had... Are you doing it? And it was? It is ours. Okay. Going up there? Nu er vi på Vancouver Public Library, som now har det her. Hold nu op, det skal ikke over. Okay, som er, hvor de har sådan en lille cute gang, hvor vi lige har taget nogle billeder. Yes. Okay, så nu går vi tilbage. Try to grab the next road. Oh, that's so cool. Inside of the bus. Oh my God. Valgt nogle klistermærker til min sådan scrapbook, og vi er i gang med at kigge souvenirs i den her cute lille butik. Nej. Yes, I didn't film the food. We ate it too fast. This one stall, et badeværelse, hvor der er to toiletter i. I love it! After World War II, a lot of German residents relocated here. Horizon number 3, next stop. Yeah, we'll just share everything today, yeah. That came fast, eh? Yeah, very fast. Oh, they have one up in Whistler as well. Yeah. Oh, nice. Tænkte du også det? Nå, okay. Det er dag nummer 2, det er fredag, og vi har lige booket en bil, som vi skal ud og hente nu, fordi vi skal bruge en bil til, når vi skal op til Banff og... Ja. Whistler. Og Whistler. Ja, det er rigtigt. Og når vi har... Nu tager vi bussen derud og henter bilen, og så kører vi ud til MacArthur Glen Outlet, fordi far han skal shoppe. Ikke? Ja, det skal jeg. Stop. Og jeg klager. jeg må hellere have mine penge med. Stop nu. og så, ja, så skal vi måske ud og spise med Irene i aften. Så det er planen. Nu er vi ankommet til MacArthur Glen Designer Outlet i vores fine bil. Vi har slet ikke filmet bilen eller vist den endnu. Nej, vi har fået en Jeep, men det filmer vi bagefter. Nu skal far ind og shoppe. Nu er vi i Ralph Lauren, og far han er i gang med at prøve tøj. Det er helt underligt, at det er ham, der køber tøj, og ikke mig. Yes. Må vi se? Nej. Kunne vi komme videre? Du er fin, hva'? Bye-bye. Så har han shoppet dem op. Man kan ikke se dit ansigt. Så er vi færdige med at shoppe,
Og far han har fundet ud af, at vores bil kan et smart trick. Vis dem det. Yes. Filmer ned? Ja. Yeah. Se lige, hvor lækker en bil vi har, hva'? Nice. Jeg glæder mig faktisk lidt til at køre den. Prøv at køre den. Ja, det gør du. Men nu er det mor, der er bag rattet her. Filmer vi lige derovre? Ja. Ja. Nå, nu kører vi hjem, og så skal vi ud og spise med Irene. For nu gider vi ikke shoppe mere, vel? Ej, det gør vi sgu ikke. Nu sidder vi lige herude på terrassen og kigger på det, vi har købt i dag. I går, far? Og så skal vi ud og spise græsk med Irene lige om lidt. Men det har været en god dag i dag. Yes. Oh my god, jeg ligner simpelthen en trold med det her hår. Men det er fordi, jeg har det krullet herop. Og jeg vil ikke tage det ud endnu, før vi ankom. Men nu er det dag nummer 3. Hej allesammen. Hej allesammen. Det er lørdag, og i dag der skal vi... ud til Mission for at besøge Susan og Neil og Ashley og dem derude, og vi skal se sådan noget drag race, så det skal nok blive godt. Så det er planen, men først så skal jeg lige, oh my god, mit hår. Først så skal jeg lige ind og waxes, så det kører vi lige ind og gør, og så kører vi direkte videre i vores lille Jeep, så det er planen. Nu er jeg lige blevet waxet, og nu står jeg lige venter på min far, han kommer og henter mig igen, men så skal vi ellers ud til Mission nu. Så, nu er vi ude at køre igen. Og far kører. Hvad satan. I vores flotte Jeep. Så nu er vi på vej ud til Mission. Men det tager lige en lille times tid. Nu er vi 20 minutter fra der, hvor vi skal være. Vi har lige stoppet, så vi lige kunne komme på WC. Og jeg skal lige have en kop kaffe og noget. Og så er det ellers bare at køre ud til Mission Racetrack. Cheers. Yogurt. Oh, man kan allerede høre det, hva' far. Nej, det er sådan, nej. Vision is it's too much impression. Fuck you out. Yeah. So I think she's gonna lose her job now. So. Ken says to me last night about 9:10. What is that noise, Grant? I said, that's the racetrack. Hej alle sammen og velkommen til min blog. Jeg stop dig selv. Søndag i dag, og min far og jeg, vi skal ind til Vancouver, fordi vi skal ind og se Stanley Park, og så skal vi ind og se det der, som jeg har fortalt om rigtig mange gange, Fly Over Canada, som er sådan en 4D experience. Og nu bliver jeg simpelthen... Come on! Good morning!
Det var lidt akavet, jeg blev lige stoppet i at filme min vlog af en af naboerne. Men det, jeg lige ville sige, det var, at jeg blev mega utålmodig, fordi min far han blev ved med at skulle et eller andet. Så nu gik jeg lige ned for at hente vores bil, og så kører jeg lige op, sådan så at han kan bare lige hoppe ind, når han har låst døren. Så yes. Hej alle sammen, så kører vi her. Nej, lad mig være. And that's the duly. Jeg bare lige for den. Hvad var det? Var det ikke et eller andet med Finn, da han kom over? Jo, han kunne sidde med sin truck inde i det. Så er det jo blevet mindre, hva'? Ja. Nu er vi inde i Stanley Park, og vi har lige set The Hollow Tree. Så nu kører vi videre rundt og ser det hele. Vi er tydeligvis på sådan et jeep-træf. Ja, der er en anden jeep der. Og en jeep der. Jeep. Og der er en jeep. Og der er en jeep. Oh my god, ja. Derfor. Det skulle være sjovt. Nå, let's drive. Ja. Nu er vi ved Lion Gate Bridge. Godt, far. Ankom til downtown, og nu skal vi op og bestille en billet herop til det der flyover Canada. Nu skal vi hen og se den her flyover Canada experience kaldet Rockies. Jo. Nu har vi været inde til den første film, og det var vildt nice. Jeg kan helt klart anbefale det, ikke, far? Jo, det kan vi. Så nu skal vi ind i nummer to, der hedder Fly Over Canada. Nu er vi færdige, og det der Fly Over Canada var virkelig fedt. Det var sådan en 4D experience. Lige meget. Jeg har lige købt en Diet Pepsi, fordi der er fucking varmt. Der er sådan 30 grader eller sådan noget. Så jeg er sådan lidt sweaty. Så nu bakker far lige ud, så jeg også kan komme ind i bilen. Og så skal vi ud og besøge Lis og Holger og spise aftensmad. Og så skal vi hjem og vaske tøj og pakke til Banff, for vi tager afsted til Banff i morgen. Så. Nu er vi på vej hjem, og det er faderen, der kører bilen. Jeepen. Oi! Sorry. Det bliver en sjov video. Ja. Jeg kigger på vejen. Ja, skal